Nu kommer der lige et lidt personligt spørgsmål, vil nogen måske sige. Hvad synes du om Bjørn Lomborg? Jamen, jeg synes egentlig om Bjørn Lomborg på den måde, at han har været med til at berige debatten, har gjort debatten noget mere kvalificeret, end den var tidligere. Men jeg mener stadig, at han så fejl i hans løsningsforslag, han kom ud med. Men har han ikke ret i, at vi bliver nødt til at prioritere verdens ressourcer? Jo, selvfølgelig bliver nødt til at prioritere. Det er logisk nok, at vi har begrænsede ressourcer, men de beregninger, han har sat op for det, passer ikke rigtig overens. Han laver nogle beregninger, som rent faktisk viser, at det kan betale sig at gøre noget ved klimaproblemerne. Men lige nu kommer han til den fejlkonklusion, at vi så ikke skal gøre noget ved det. Fordi når der er andet, der giver mere bonus, faktisk kan du gøre begge dele og rent faktisk få endnu mere ud af det som samfund. Ja. Du snakker meget sådan langsigtet, sådan, altså bør vi ikke gøre noget for verdens fattige nu, i stedet for at fokusere på fremtiden? Det er jo en kombination af begge dele. Altså et handler om, at vi skal gøre noget ved klimaproblemet nu, så det ikke får nogle meget dramatiske omkostninger. Også netop for de fattige i Afrika blandt andet, som vil blive ramt hårdest om nogen af det her problem. Og så handler det selvfølgelig også om, at vi er nået så langt, udviklingen er kommet så langt i forhold til den globale opvarmning, at vi allerede nu skal begynde at tilpasse os. Og der skal man selvfølgelig også satse på at tilpasse de fattige lande osv. Ja, så lige for at vende tilbage til Bjørn Lomborg, altså han mener jo også, at vi må lade forskningen komme med de fremtidige løsninger, fordi at på baggrund af hans teser om, at vi skal prioritere midlerne. Hvad siger du til det? Jamen, jeg forstår egentlig godt hans spørgsmål, altså vi er også enige, hvis man tog et tidshorisonten fra. Fordi selvfølgelig er det altid en god idé at forske i nye teknologier, så det både kan betale sig i forhold, altså vi kan finde nye teknologier, som er simpelthen bedre, men også er billigere. Så selvfølgelig er det rigtigt. Problemet er bare, at vores udfordring med klimaproblemet er så akut, at vi ikke kan vente de her 20-30 år, til der kommer de her nye teknologier. Vi er nødt til at handle nu. Så derfor vil jeg også lave en prioritering. Og det handler om, at vi skal prioritere den indsats, der er nu. Og selvfølgelig skal vi så forske, men meget af den forskning kan vi så udskyde en lille smule. Fordi FN's klimapanel vurderer faktisk, at med de teknologier, der er til stede i dag, eller vil komme på markedet i løbet af få år, er nok til at løse problemerne med klima og global opvarmning.